skal læse fra Jonas bog, kapitel 3, og vi skal kun læse et vers, vers 1. Derefter kom Herrens ord for anden gang til Jonas. Amen. Jonas, han havde fået Herrens ord første gang, at han skulle drage til Nineve, men han ville ikke drage til Nineve, og derfor tog han skibet til Tarsis den stik modsatte vej. Men nu kommer ordet for anden gang til Jonas. Der er en stærk advarsel i det, der er gået forud, netop at Jonas, han skulle bare være ulydig en gang. Han skulle bare gå ned i skibet, gøre det modsatte af, hvad Gud sagde. Det var ufattelig nemt for Jonas at forlade vejen. Men for at Jonas, han kom ind på Guds vej igen, der måtte han sluse af et havdyr, han måtte gå i en bekendelse fra Herren for hans synd, han måtte bede til Gud på grund af hans synd, han måtte komme med en bekendelse, en forsagelse af djævlen, han måtte have den kamp, som det vitterligt var for Jonas inde i havdyrets mave. Og der er en stærk advarsel i, hvor let det er at forlade Guds vej, og hvor svært det kan være at komme ind på Guds vej igen. Men så kommer det gode ord her, det er, derefter kom Herrens ord for anden gang til Jonas. Vi tilbeder en Gud, som er andengangsguden, som er guden for chance nummer to, som er guden, der er nådig og som tilgiver gang på gang på gang på gang. På et tidspunkt der kommer apostlen Peter hen og spørger Jesus: Jesus, hvor mange gange skal jeg tilgive min bror? Op til 7 gange, spørger han. Vi læser om det i Matteus kapitel 18. Og Jesus, han siger, nej, ikke bare 7 gange, men 77 gange. Og det virker lidt underligt. Hvad så med gang nummer 78? Er der ingen tilgivelse der for Jesus? Men det er ikke det, Jesus mener. Hvis vi forstår Bibelens talsymbolik, så er 7-tallet, det er tallet for det fuldkomne. Derfor bliver Helligånden omtalt som Herrens 7 ånder, fordi det er den fuldkomne Helligånd. Så tallet 7 er det fuldkomne tal. Og Peter, han spørger så Jesus, skal vi tilgive hver eneste gang? Og til det svarer Jesus, er pointen jo så, vi skal ikke bare tilgive hver eneste gang, men hver eneste gang, hver eneste gang. Guds nåde er fuldstændig, fuldstændig tilgiven. Det er, du får en anden chance, du får en tredje chance, du får en fjerde chance. Så lang tid, at dommedag endnu ikke er kommet. Det er egentlig Jesus' pointe. Og det er det, vi må tage med os. For det første må vi tage det med os, ligesom Peter, når vi spørger Jesus, jamen, nu har ham her, min bror, han har igen forsyndet sig mod mig, Jesus. Hvad skal jeg gøre? Og dertil er Jesus' svar, jamen, så må du tilgive ham. Du må tilgive ham, ligesom jeg har tilgivet dig. For det andet, så må vi tage det med os, at Gud, han netop er tilgivelsens Gud. At Gud, han netop er chance nummer to skud, at for os som gentagende gange synder mod Herren, for os som gentagende gange falder i synd, for os som har en anden synd i vores liv, som vi ved, at det går Guds ord imod, og som vi ikke kan tilgive os selv for, som vi ikke selv synes tåler dagens lys, som vi ikke selv synes, ej, det kan Gud da umuligt tilgive mig for. Så må vi være klar over, at Gud, han tilgiver os. At Gud, han siger, jeg renser dig i min søns blod. Gå nu, og synd ikke mere. At Guds ord kommer til os, ikke bare første gang, men anden gang.
Og ikke bare anden gang, men tredje gang, vi falder i den synd. Og fjerde gang, og femte gang. Og det er noget af det, jeg synes, der er vigtigt, at vi tager med os her. Gud velsigne dig.